Dette er en kort instruktionsvideo til Alfa Omega Skole, der kan oprette og opdatere arbejdspladsbrugsanvisning automatisk. Programmet er udviklet af Kymera ApS i samarbejde med Danmarks Fysik- og Kemilærerforening og AS Søren Frederiksen. En arbejdspladsbrugsanvisning er et dokument, hvor oplysninger fra kemikaliers sikkerhedsdatablad flettes sammen med oplysninger om det sted, kemikalier skal bruges. AS Søren Frederiksen har oprettet sikkerhedsdatabladene for alle typiske skolekemikalier. Disse oplysninger ligger allerede i programmet. Det eneste skolerne skal gøre er 1. At oprette og beskrive deres brugssteder. 2. At vælge hvilke kemikalier de benytter. Herefter klarer programmet resten. De unikke funktioner betyder, at skolerne kan opdatere deres arbejdspladsbrugsanvisninger i takt med, at lovgivningen ændrer sig. Man behøver således ikke vente på, at nye informationer om stoffernes farlighed kommer ned gennem hele leverandørkæden. Med Alfa Omega Skole er man opdateret med et minimum af arbejde. Nu skal vi se, hvordan Alfa Omega Skole arbejder i praksis. Jeg er her logget ind i programmet, og ude til venstre ser vi hovedmenuen med 4 punkter. Under brugssteder opretter og beskriver man skolernes brugssteder. Under valg af kemikalier vælger man de kemikalier, man benytter på skolen. Under arbejdspladsbrugsanvisninger sætter man programmet til at generere arbejdspladsbrugsanvisninger, og under det 4. punkt kan man trække forskellige rapporter. Nu gennemgår jeg processen, så I kan se, hvor hurtigt en arbejdspladsbrugsanvisning kan genereres. Først skal vi oprette et brugssted. Jeg klikker i menuen på brugssted. Her har jeg allerede oprettet et brugssted, som vi nu klikker ind på. Jeg har oprettet brugsstedet ved at navngive det fysik- og kemilokale. Herefter har jeg beskrevet lokale på en række parametre. Affaldshåndtering, placering af øjenskyller, placering af værnemidler osv. Når brugsstedet er oprettet, klikker jeg tilbage til hovedmenuen ved at klikke på menu i den øverste bjælke. Nu skal vi tilmelde kemikalier til det oprettede brugssted. Det vil sige vælge de kemikalier, vi bruger på brugsstedet. Jeg klikker på knappen Valg af kemikalier. Her kan vi se det brugssted, jeg har oprettet. Når jeg klikker på ret ude til venstre, får vi adgang til at vælge kemikaliet til brugsstedet. Fra listen her kan vi vælge kemikalier. Hvis vi holder Ctrl nede, kan vi vælge flere kemikalier på én gang. Vi tilføjer dem til brugsstedet. Her i demonstrationen vælger jeg kun 2 kemikalier, og jeg klikker på opdatere. Herefter kan vi gå tilbage til hovedmenuen, for nu har programmet de oplysninger, det behøver for at generere opdaterede arbejdspladsbrugsanvisninger. Vi klikker på arbejdspladsbrugsanvisning og får en ny undermenu frem. Under generere kan vi sætte programmet til at generere arbejdspladsbrugsanvisninger. Under genererede dokumenter kan vi se, hvilke dokumenter der allerede er udarbejdet, og vi kan få vist en rapport for arbejdet under kø-rapport for generering. Vi skal have genereret arbejdspladsbrugsanvisninger, og jeg trykker på generere. Jeg sætter nu programmet til at generere en arbejdspladsbrugsanvisning for ammoniakvand 24%. Jeg klikker på generere, og vi får at vide, at status er, at genereringen er påbegyndt. Programmet arbejder nemlig således, at indkommende opgaver sættes i en kø. Derfor kan der være ventetider i programmet, hvis der er flere, der genererer dokumenter i programmet samtidig. Men det er sjældent, at ventetiden overstiger 1 minut. Man kan til enhver tid se aktuel status ved at gå ind under kø-rapport. Jeg klikker tilbage, vælger kø-rapport, hvor vi kan se, at programmet er i gang med at generere arbejdspladsbrugsanvisning for ammoniakvand. Når genereringen er færdig, vil den optræde på listen over genererede dokumenter. Vi kan se, at nu er genereringen afsluttet. Jeg trykker på download for at få åbnet arbejdspladsbrugsanvisningen. Den ser vi her i en komplet version med CLP-klassificering og oplysninger om brugsstedet, som er fremhævet med rødt. Vi kan også hente etiketter i forskellige formater. For eksempel her
en label med 8 labels, etiketter på en side. Så hurtigt kan man udarbejde arbejdspladsbrugsanvisninger i Alfa og Omega Skole. En nemmere overgang til CLP-mærkede arbejdspladsbrugsanvisninger er næppe mulig. Tak for opmærksomheden.